Hej YouTube. I dag der vil vi spille noget Dead by Daylight. I dag der vil jeg vise jer en tutorial, hvordan man spiller killer. Det er ham her gutteren her, vi ser. Man har en machete. Og så nu ser vi lige den her video for at vide, hvad det er, vi skal gøre. Og altså, vi skal finde survivors. Og så skal vi chase dem. Og så slår vi dem 2 gange, så falder de ned på jorden. Okay? Så en gang så skader vi dem kun. Og 2 gange, så falder de ned på jorden, som vi ser der. Ja. Og så skal vi tage dem hen til en af de her hooks her. Og så skal vi så hook dem. Ja. Okay. Hvad så? Vi skal holde dem på hooken for at sacrifice dem. Okay. Okay. Det virker da ikke så svært. Lad os prøve det. Okay. Så til at starte med skal vi vælge, at vi skal be a killer. Og vi vælger at være en trapper. Ligesom vi ser på videoen, okay? Let's find a lobby. Lad os håbe, det ikke tager alt for lang tid. Så er der allerede en, mand. Der er 3. 4. Perfekt. Så er vi allerede 4. Så synes jeg da bare, at vi skal ind og slagte dem. Skal vi ikke det? Så lad os bare komme ind i gamet. Skal vi bare lige vente til de readyer. Men hvis den her video den får 5 likes, så laver jeg en video, der viser hvordan man spiller Survivor. Det er dem her. Det er Survivors. Nå okay, de gad ikke spille mod mig, dem der. Det der det er Survivors. Der er 4 af dem. Og så er der mod 1 killer. Så 5 likes, så laver jeg en tutorial, hvordan man spiller Survivor. Jeg spiller for det meste kun Survivor. Men nu synes jeg lige, at vi skulle starte med noget let, fordi at killer det er så skide let. Men nu har jeg jo lige set den her video der, så nu ved jeg lige præcis, hvad jeg skal gøre for at vinde spillet, ikke? Så når de to sidste lige kan finde ud af at trykke ready. Ja, sådan der. Så er vi klar til at jagte dem. Okay, så er der loading screen. Det plejer altid at tage 3 år, så så ja. Nej. Det tager altid sådan 1 milliard år at være i loading screen. Men så, mens der er loading screen, så kan jeg sige, jeg har spillet det her spil i ikke alt for længe, men heller ikke alt for kort, så jeg har nogenlunde forstand på spillet. Jeg vil prøve at gøre det så godt, fortælle jer så godt som muligt, hvad det er, jeg tænker, sådan så I kan blive lige så dygtige som mig. Spillet, det går, man starter i rang 20, som enten Survivor og Trapper, og så kan man komme helt ned på rang 1. Rang 1 er den højeste rang. Jeg har aldrig været rang 1 killer, men har været rang 1 survivor et par gange. Så jeg er en rigtig skråblort, når det kommer til killer. Så derfor nu vil jeg prøve at se, om jeg kan lære af den tutorial, vi lige har set, hvordan man bliver en rang 1 killer. Og som jeg sagde, loading screen start 10 år. Okay, så er nu vi inde. Det er mig det der, det er ham vi spiller. Og vi spiller på Haddonfield, som er en af de... Okay, så ny er den heller ikke mere. Men vi spiller Trapper. Og vi slår på museknappen. Og vi går rundt på ASD, WASD, ja. Og vi sætter traps på højre klik. Så vi sætter lige en trap lige foran det her vindue her. Når survivorsne går ind i trappen, så bliver de hooked, og så kan de ikke komme væk. Og det er altid bedst. Så som der stod på videoen er, at vi skulle patrol de her generators. Så det er bare det, jeg synes, vi skal gøre. Man kan høre, hvis de er i gang med dem. Prøv. Så lytter vi. Der er ikke nogen her. Så går vi videre. Vi putter lige en trap. Det er vigtigt, at man får puttet en masse traps. Sådan så survivorsne bare render ind i dem alle sammen. Og så nede i højre hjørne. Prøv at høre. Kan I høre det? Der er nogen, der har været her. Nede i højre hjørne, der har vi to
perks. Og der er forskellige perks til hver killer og hver survivor. Men som vi så, hvad jeg gjorde der, så ødelagde vi... What the fuck? Der er en. Okay, så man skal slå dem 2 gange for at få dem ned. For at få den til at ligge ned. Ja. Ej! For siveren der. Nej! What? No! Hun kommer væk hende her. Sådan der, man. Ja, man. Sådan der. Så skal vi have dem hen på en hook. Hvor er der en hook henne? Der er hooks over det hele, mand. Der er hooks lige hernede. Så er det vigtigt, at vi husker at få dem dernede, jo. Og så en strategi, de fleste bruger, det er, at de gør sådan her. Så putter de en trap under. Det er rigtig smart. Men det, der stod i tutorialen, det var, at man skulle holde dem på hooken. Så det er det, vi vælger at gøre. Sørg for, at hun ikke kommer af hooken. Så nu står vi bare og venter. Sådan, så vi kan sacrifice hende. Det er en rigtig solid strategi. Og det så vi jo i tutorialen, at man bare skal vente. Vi skal holde dem på hooken. Så nu sørger vi for, at hun ikke kommer af den her hook. Da-da-da-da. Da-da-da-da. Nå, mens vi venter på, at hun dør, så kan jeg jo lige forklare lidt mere om de der perks der. Der er forskellige perks til alle survivors og alle killers. Nu spiller jeg Trapperen. Han har Brutal Strength, som er den... Nå, hun dræbte sig selv. Sådan der. Så er det videre. Nå, men her, den der fod i sandet i, den der er længst til højre af de 2 perks, det er den der fod der, det er en Trapper Only perk. Så den til venstre for den, det tror jeg også er en Trapper Only. Men så er der for forskellige fra killer til killer. Men det er ikke for god til killer, så jeg kan ikke lige fortælle jer, hvad de forskellige killer har. Så nu skal vi bare finde en ny en. Der er ingen herover. Så går vi videre. Da-da-da-da. Da-da-da-da. Den der generator er lavet. Så kigger vi, er der nogen her? Er der nogen her? Nej. Der var der en bil, vi ikke kunne komme igennem. Nu skal vi bare finde... en kiste. Så jeg lige en. De gemmer sig godt, dem her. Så når I hører det der, så ved vi, at der er en derovre, fordi de fuckede op. De er rigtig scrublords. Det der kommer sådan en skilltekst, når man laver generatorerne. Så skal man så trykke på space, men hvis du ikke rammer den, som ham her, eller den person, der er herovre lige gjorde, så kommer det der, og så får jeg en notification, og så ved jeg, at der er en herovre. Så nu kigger vi lige efter ham. Hvor er han henne? Dit lille... Jeg vil finde dig. Jeg er ligeglad. Jeg finder dig. Jeg så ham. Han er lige herovre til højre. Til venstre hedder det. Der, ja! Okay. Hvor løber han hen? Han løb ind i huset. Og han hopper ud af det der vindue. Han løber herude. Han løber derover. Kom her, min lille ven. Og kæft, han lækker, mand. Nå, men killersne, de er hurtigere end survivorne. Så lad os lige... Hvor løber på med han nu, han? Han løber lige derovre, mand. Han har hul med Iron Will, ham her. I kan godt høre... Ja. Så kan man nikke til dem. Det er vigtigt, at man husker at nikke til dem. Tag en hook lige derovre. Der var vi godt nok heldige der. Så går vi herover. Ja. Så går vi over og hænger ham op. Så putter vi en trap under. Hvorfor kan jeg ikke putte en trap sådan der? Putte en trap under ham. Og så stiller vi os over her. Og så venter vi bare. Og sørger for, at han ikke kommer af hooken. For det må han ikke. Fordi så får vi ikke sacrifice. Vi skal sacrifice ham. Det så i tutorialen. Kom så. Kan vi lige kigge rundt imens? Er der nogen? Er der nogen? Nej, der er ikke nogen. Der er ikke nogen, nej.
Ja. Der er ingen. Nej, det er der ikke. Stadig ingen. Nej. Han larmer godt nok, ham der. Jeg tror, det går ret ondt at hænge på sådan en krog der. Tror jeg ikke, han nyder så meget. Men som sagt, 5 likes, så laver jeg en tutorial på, hvordan man spiller Survivor. Og jeg er meget bedre end ham der. Man skal bare... Åh! Der var en der. Shh. Hvor er han hen? Der var en lige derovre, jeg hørte. Han smadrede min trap, ham der. Ja, kan du så bare dø, mand? Han tager sin tid om at dø, ham der. Og sådan der. Kan vi komme herover? Vi ved, der er en her. Eller, han er sikkert løbet nu. Men han smadrede lige den trap der. Og det vil vi jo ikke have, så nu skal vi finde ham der. Der er en ny en her. Jeg så ham godt. Det var bare lige... man skal forvirre survivorsne. Det handler om at mindgame. Det hedder mindgame trapper. Så. Som survivor, så er det vigtigt, at man husker at løbe over til de her barrikader. Fordi så slår man ned i hovedet på kælderen, og så får de rigtig ondt i panden, og så kan de ikke gå længere. Men de her er ikke gode nok til det. Så lad os lige finde en krog for dem her på. Der var en, der var dernede der. Så skal vi herned med en. Ned i kælderen med dig. Nu har vi ingen trap med os, jo. Det er ikke så godt. Nå. Så må vi jo bare over i vores hjørne igen. Sådan der. Og så venter vi bare til hun er død. Så vi er sikre på, at hun er sacrificed. Nu prøver hun at trække sig selv af krogen. Og det dør man noget hurtigere, som I kan se. Nu er hun allerede i struggle part. Der er 2 faser på en hook. Der er der, hvor man hænger uden at tentakel er nede ved dig. Og så er der den, hvor, som hun er i nu, hvor hun skal stræbe imod til struggle part. Og den anden, det er sådan, jeg ved ikke hvad det hedder, normal part, vil jeg bare kalde det. Så nu er hun i struggle part, så hun dør lige om lidt. Der er en chest der. Så må vi se, om hendes teammate gider at komme og hjælpe hende, jo. Det er rigtig god strategi, det her. Man skal bare... du skal bare stå herinde i hjørnet. Den der perk, jeg har nede, den der er mest til venstre af mine perks, den gør sådan, så når jeg står stille, så fjerner det mit heartbeat. Fordi når killeren er tæt på survivorsne, så får man et heartbeat. Så har survivorsne et heartbeat. Og når jeg står stille, så fjerner den så det. Så skal vi lytte. Ja, han har noget, så ikke? Han er ikke i gang med den der. Nå. Hvor fisen er den sidste henne? Nu er trapdooren. Nu kan han komme ud af trapdooren, så den skal vi lige finde. Vent, så jeg ham lige. Den er lige her. Lige der er den. Så går vi herover. Vi skal lige have en trap. Okay. Så her er trapdooren. Hvis han hopper ind i den, så kommer han ud af banen. Så... hvordan putter... Kan man ikke putte en trap i den længere? Nå. Så putter vi bare en trap her. Okay. Så stiller vi os her. Så stiller vi os herinde og kamuflerer os med busken. Så venter vi bare. Det er rigtig interessant gameplay, det her. Det er det bedste, du nogensinde kommer til at se. Det er bare sådan, at man kommer rank 1. Så venter vi bare på, at han viser sig selv, den lille nøkkelbøkkel. Nøkkelbøkkel. Nå. Det er så her, at det bliver ret kedeligt. Ikke at det var ikke at det ikke var kedeligt før, men det er det ultra kedeligt, fordi man bare får den der konstant i ørerne, og man bare står og kigger på den. Så ja.
Man kan bare stå og nikke imens. Nikke, nikke, nok. Nikke, nikke, nok, nok, nok. Kæft, mand. Hvad laver han her? Nå. Men det var så det et par dele af, hvordan man spillede killer. Den her survivor har nok ikke tænkt sig at komme ud lige i forløbet, så nu skal jeg nok lige give ham en hjælpende hånd. Sådan der. Men det var alt for den her episode. Tak fordi I gad se med. Jeg håber det gav jer en god idé, hvordan man spiller killer. Så næste 5 likes, så bliver det hvordan man spiller survivor. Så 5 likes. Så ses vi i næste episode af hvad end jeg laver. For det bliver sikkert nok Survivor Guide, selvom den ikke får 5 likes. Men det siger vi ikke til nogen. Af Eriks Guides på YouTube. Vi ses!